så er vi med sporvogn 49 ind ude ved en af de store, af de fire store fjerntogsbanegårde i Budapest, Glenfølge. Her ligger en hel masse betonbygninger. Det er jo ved at blive slum i vore dage, men da de blev bygget, der erstattede de jo små overfyldte lejligheder, hvor der boede 20 mennesker i to værelser og den dur. Så det var et fremskridt på det tidspunkt. Og det kan den følge have ud fra. Her er så et trykkeri. Det er ved at være badesæson. Sundhedsklinik. Restaurant, dagens menu, 600 forint, suppe og hovedret. Ja, det var et calvinist-tempel, reformeret. Konditori, det er sådan set lige, hvad jeg har brug for nu.